Jo. Okay, så er vi klar til at få de nye høns ned. Eller kyllinger er det bare nærmest. Så må vi se. Okay, så har vi kyllingerne nede. Hvad så, vennerne? Ja. Kom. Ud i det fri. Ud i det blå. Ud og se på. Det er verdens ende. Eller hvad den nu end er. Ja. Hvad så det? Ja. Bare lige for at se, hvad de er i. Så jeg har det her under træerne. Indtil de er gamle nok til at gå med de ældre høns. Nej så. Nej så. Lige have vand. Og mad. Så det skal nok gå. Hej Åsa. Jeg tror, jeg lader dem være lige. Så må I selv finde ud af det. Okay, hej.